Hej, mit navn er Ole Vagn Mathiasen, og jeg er født i 1966 og gift på 25. år og bosat i Frederiksværk i Horsens Kommune. Jeg har 2 voksne piger, som begge 2 er udeboende. Til dagligt arbejder jeg i et større dansk vognmandsfirma som chauffør, hvor vi blandt andet kører med produkter til samtlige biogasanlæg i hele Danmark. Jeg ser mig selv som en person, der tør tage ansvar, også for sine handlinger og stå ved det, som er sagt. En person, som er handlekraftig og som kan samarbejde med andre for at skabe løsninger på en struktureret måde, men som jeg stadig kan forstå ved mine værdier. Jeg har et stort drive og har svært ved at sidde stille og bare lave ingenting. Når vinene så endelig kommer ind over, så bruger jeg den blandt andet på et par gamle biler, som kone og jeg kører på ture om sommeren, og når vejret tillader det. Derudover har vi sidste år købt og erhvervet os en autocamper, som vi kører rundt i Danmark med og finder små, skønne steder, hvor vi så tager stole og borer frem og lader vinen falde på os. Da jeg har en fortid i det danske forsvar, er det for mig en naturlig forlængelse af også at bruge tid på Marinehjemmeværnet, for at kunne have været med til at gøre en forskel, både når lokummet det brænder, men selvfølgelig også i fredstid. Derover er det også en god platform, som jeg kan trække på med hensyn til uddannelser, men som også byder på udfordringer, hvor du presser dine egne grænser. Jeg har ikke en stor politiske erfaring, men har gennem mine jobs, synes jeg, tilegnet mig mange forskellige facetter, som kan komme til gavn i det daglige virke som en eventuelt politisk virke. Og jeg tror derfor, at det kan komme til at hjælpe mig i at kunne blive en troværdig og ansvarsbevidst kandidat for Borgernes Parti. Der er i dagens Danmark efterhånden mange områder, som jeg synes er ret interessante. En nemmere tilgang til f.eks. at drive selvstændig virksomhed. Her tænker jeg på byråkrati, skatteregler osv. Men ét punkt overskygger alle de andre. Det er dansk forsvarspolitik eller mangel derpå, og det er set i lyset af Ruslands besættelse af Krim i 2012, og nu alt det snak omkring Grønland. Jeg tror på, at den eneste måde, at Danmark kan bestå som et selvstændigt land, er ved at have et troværdigt forsvar. Jeg ved godt, at størrelsen af Danmark og derfor forsvarets størrelse kræver, at vi har gode naboer, som stiller op, hvis Danmark har brug for hjælp. Men det kræver altså også, at Danmark selv trækker i trøjen, når krisen banker på, handler og ikke bare snakker. Da jeg er dansker med stor D, så mener jeg, at de værdier, vi har i Danmark, er noget, som vi bør værne om og være stolte af. Jeg ser derfor forsvaret som blandt andet er et middel til at bevare dette. Min viden om dette emne stammer fra min tid i forsvaret og min nuværende tilknytning til Marinehjemmeværnet. Derudover holder jeg mig opdateret via den daglige debat, aviser, radioen, Altinget og Olfi. Tak for din tid, og jeg ser frem til et fremtidigt samarbejde.